Oh mein Gott, han er lækker. Ja, oh my god, held for ham. Jeg skulle sgu da større chance for skum. Og det har du bare ikke. Og det har jeg bare. Har du set de der ben der? Jeg ser bruger med pænere ben der. Hvad med dig selv? Måske skal den masken af, det er Halloween fra oktober. Oh my god, du er så falske bare, vi bliver sund. Cheese dip. Nej, han er mega hot. Han er min. Oh my god, vi har chips. Skal vi det ikke? Ja, yeah, okay. Forresten, I er til drenge. Tal ordentligt, ellers får jeg ikke. Jeg er til drenge. Jeg er ikke. Er der ikke også generelt om ham, fordi han er lækker? Damn, han er hot. Dips. Ej, fuck.